Hej, og velkommen til Spørg Thor og Ken. Det er mig, der er Thor. Og det er mig, der er Ken. Og vi vil gerne, ligesom de andre her over den på YouTube. Sådan nogle, der får penge for at blive kendte. Ja, de får sådan noget penge. Altså, de kan slik for det og sådan noget. Så vi er så egen ny kanal her i dag. Og I gider ikke have noget hate. Nej, Så er det sure. jeg er simpelthen så stolt. Hvad er det, jeg hører? Men jeg vil gerne have nogle, vi vil gerne, Thor og Ken her, vi vil gerne have nogle spørgsmål, så bare sæt den hernede. Og så kan jeg abonnere heroppe, hvis det er. Og man får den 1 million subs, ikke? Så laver vi specials. Jeg hører sgu allerede, at vi har fået vores fanside med rigtig mange abonnenter allerede. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, mand! Ja. Nå, men det er bare vores første video her, som vi bare skal vise jer. Så jeg håber, I abonnerer på os. Og så vi skriver en kommentar og like, så vi faktisk bliver rigtig glade for det. Ja. Nå, farvel. Lol.